når du ruller den tilbage i nettet, og han udførte den her lige foran os, 2 meter væk. Vi kunne virkelig se, hvor elegant det var. Ja, for Rocha, han var rent faktisk... Stod der næsten deroppe, men han rullede den simpelthen bare tilbage i nettet. Han op, jo. Ej, ja, men jeg må bare sige, at det er jo ikke tilfældigt, at Lilleør, han laver de her igen og igen. Han aktivt øver og træner det. Ja. Han er virkelig, virkelig dygtig til det der. Den har Raoul ud af buret her. Nu! Yeah!